Halløj, og velkommen til igen. Endnu en gang med Facecam, det har jeg lovet at gøre sådan en gang imellem. Det bliver nu. I den her video, der spiller vi først lidt duo med Saki, fordi at der er de der overtime challenges, der nu er kommet. Og med dem, der skal man komme i duo. Jeg kommer i top 15 i duo 3 gange, så det skulle vi ikke gøre først. Og så prøvede vi det her nye game mode, som jeg kan finde her. Ja. What sort? Sword fight. Og det er det der Infinity Blade, som var der før. Den er kommet tilbage i et game mode den her gang, hvor man så kan finde den i kister, man er heldig. Og ud af det, så spawner der kun Legendary og Epic våben, så den er nemmere at counter. Ja, så der er ikke andet at sige til det. Det er meget skægt at lige prøve, altså, med at flere har sværet på en gang. Og det er selvfølgelig nogle grinerne fights, når man bare står og svinger. Det er dumme svært, konstant. Men det, hvis I godt kunne tænke jer at støtte mig, så kan I gøre det ved at gå ind på itemshop i Fortnite, og så trykker I hernede, support a creator, og så skriver man bønne. Som man kan se, så står det en ting i mig lige nu, fordi at der er gået 14 dage, siden jeg sidst har sat noget ind, så den forsvinder, men nu står min kode der igen. Og det må I også gerne gøre, hvis I har lyst til det. Det vil jeg sætte stor pris på. Men nyd videoen. Okay, de her vinger, de fungerer ikke ligesom de andre vinger. De er sådan... Det går sådan til hver side, når der man glider. Is. Er det mere eller mindre irriterende? Når man bare glider, så er det lige meget. Tænker jeg umiddelbart ikke over. Fordi de er helt normalt, når man spiller med dem. Ellers. Men de er ikke ligesom de der sorte nogen, som... Hvor den ene er højere end den anden? Nej. Okay, de bevæger sig lidt. Altså, hvis man hopper, så går de sådan ud. Og så når man lander igen, så går de ned. Der er en på mig, men han får mig ikke, for jeg sidder en bus. Okay. Ja, så ramte du mig. Men gav du mig noget skade? Ja, det var nej. Jeg kommer ikke mere. Gør det? Jeg løber ind uden foran. Mod nord for dig. Ja, han tog min bus, kom med. Han står og spiller saxofon. Kan vi lade? Jeg håber ikke, han har et våben. Han løber med en pickaxe lige før. Hvad skal vi gøre med ham? Det er faktisk ikke. Ja, det der. Jeg skal lige hurtigt... jeg skal lige have... Hvad fanden hedder det? Liv med campfire. Whee! Der kommer nogen på en zipline. Hvad er det ord? Han er død. Nå. No. Oh, no. Er der nogle modige gamer, der kommer herhen? Ja, lidt. Ej, fuck it. Okay. Kønne, vær klar til at revive mig? Grib mig? Ja. I'm gonna catch you. Ikke land på zip... Ui, zipline. Sådan. Hej. Hej, Kønne. Hej. Whee. Nej, lad dig! Grebet, kønne grebet! Wow. Ja. Det er ikke fordi, vi skal rykke os om et minut, men... De er lige her. Oh fuck. Dårlig timing. Det var god timing. Det var perfekt timing. Kan vi lige bruge bålet ind i... Nej, okay. Nej, han skulle finish. Der er ikke, ja, hvad hedder det, bandage her. Han kommer. Han er ramt, 70 skjold. Han er low, endte på B. Nice. Jeg spørger mig at lande på, om du er alene. Han er low. Det er også. Det er rigtig uheldigt, at han lige rammer mig for rigtig meget. Fuck. Gå lige ved. Close. Kom til... hop lige på, hop på. Jeg prøver ikke, at jeg kan nå det. Han booster, det kan jeg ikke. Booster. Og jeg kan måske... Det er fint. Han skal dø. Nej, han er bedre shotgun. Han skulle bare dø. Ikke for mig. Så er det en her. Den anden ramme. Han er skjold. Død. Ramme skjold. Yes. Sidder i zonen. Ramt. Skjold, han er død. Bag os. Er det? Ja. Helt ude til kanten af zonen. Kvarter rundt ned under din bygning. Ah, lad os se. Han er laser. Han er død. Nok. Han er død. Nice. Jeg siger, at du er alene. Det er nok en dårlig idé, når han
Face er bare stadig. Lander også bliver one-pumpet. Men altså... fucking hell. Yes. Han lærer min playstyle. Mhm. Hold W ned hele tiden. Jeg har ikke nogen shotgun med det. Ah, for fanden. Det er nok her. Bag os der er et hug. Han er fed. Jeg har en shotgun til mig. Det er en laser, en har intet HP. Eget HP. Ice King. Der står nogen nord. Hvad laver ham der? Det er en nok her. Ja. Og den anden Ice King har ikke noget liv. Han er død. Speakerne får en redeploy. Ja, der har han. He know. Nå. Han havde ikke lyd for, han tog for det. Rødhætte er nørkt. Hvad er en rødhætte mere? I en metalboks er det mig. Ja, og vil jeg bare tage hej? Ja. Han er nørkt. Jeg er fast i det dumme træ. Eget skørt. Jeg holder mig, ja. Ramt 100. En ramt på 60 skørt. Ramt 40 hvid, en eller anden under. Han ramt 80. Ramt hvid om den. Er han død, han er? Råden bare heller giver her. Har du taget nogle Nordfats? Jeg har to. Jamen, lige for at smække dem ned, så vi kan flyve lidt rundt, ikke? Det kan vi da i hvert fald. Ved, ja. En ramt 100. Ice King. Ja, en ene nøgt. En ramt 100. Nice. Badum, badum. Er de også? Nå. Ja, okay. Der er Bimse. Åh, kun herud. Kom her. Jeg tager den. Du lader den ligge? Ja, værsgo. Nej, bare tager den. Ram 200. Der er en sværmand helt nede i bunden. Ja, jeg ligger hvor det fungerede. Jeg har ikke meget liv. Der er tre svær, vi skal have et svær hver. Vi skal have et svær hver. Ish. Så vi skal have den polar op også. Han er ramt af lyd, han er. Jeg fik ham! Jeg fik ham. Nice. Easy kurs. Ja, lidt, men yes. Ej, jeg er nok død ellers. Jeg gjorde ingenting, så. Gjorde det ikke? Jeg ved ikke engang, hvordan jeg fik killet. Lød det. Jeg fighter den ene finger her, han før mig. Han startede før mig. Han er low. Nej, ikke mere. Ja, jeg er død. Jeg dør også. Bimse! Jamen, jeg kommer! Nej, Bimse! Ja, to. Det er de sidste. Han sidder og racer for helvede, Bimse. Det er de sidste. Det er de sidste to. Han er så low. Bimse, for helvede. Ching. Kom så. Han må være one hit, siden han gør det der. Det er du kom, næsten også. Kom. Ching. Nej, Bimse, for helvede, en miser. Man må ikke hoppe, ind i den anden. Sådan der. Ching. Ja. Godt, I lige kære, jeg har 0 kills. Der er ikke landet nogen her. Der er landet nogen her. Jeg har kills! Sådan, kønne! Yes. Det var videre. Shing! Shing! Nå, du har også fundet sådan en der. Shing! Ja. Der var lige heldig en kist. Der er nogen heroppe også. Det må sucks at være Bimse. Mhm. Er det launchpad her? Kommer et fly. Vent, det er også et kæmpe counter jo. Kan jeg hoppe på det? Kønne på det! Jeg er på det! Fændt noget i en! Sådan, kønne!
Ja. Sink den anden! Hey, det kan jeg ikke, for den er virkelig der. Nå, han hoppede af, hoppede den anden. Åh, oh, lol. Jeg fik en, jeg ved ikke, hvor han blev af. Det er svært virker ikke! Det er dig, der er flyet nu. Ja, ja, det er flyet igen. Og der er en her nu. Hvor er det, jeg kommer kønne? Ja, nok. Ding ham! Bang. Der er nede nord, nede nord er der 3-4 mand, men jeg bliver så løb frem. Ching, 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 he dead. Jeg ved stadig ikke, hvor ham der er nokket fra flyet, han blev af. Det er lidt spændende. Ja, han er sikkert blevet væk 10.000 gange. Det... Nej, han er der. Okay. Nå. Det er der. Der er en, der stod heroppe, drenge. Hop ud på ham! Okay, jeg bliver nødt til at hoppe væk. Han er low. Ching, ching. Hvor han er vores fly? Op på flybasen, drenge, jeg skal bruge hjælp! Kommer, kommer! Nej, kønne flyver, det kan kun gå galt! Nej, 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 nej. Jeg føler stadig lige to, og så... Land på ham, land på ham, land på ham, land på ham! Han tager et zipline! Han flygter! Næh. Kom tilbage! Fuck. Det er hans strat, det der med at tage zipline, det er han, det er simpelthen det han er master i. Skal man så lige smide sværet lige kort, og så bare læse ham? Ching, ching, ching! Dagen, hvor vi smider sværet, altså. Ah, okay. Kom igen, mate. Ja, nice. Fly, hurtigt. Dagen, det går galt. Ned på ham! Han døde ham, ja. Ching, ching, ching! Så står der, søster de ham, men står ind og parkeret op på noget forsøg med en sniper. Ah. Op på pianoet her. Oh shit, han har bare sin pump ud, han er bare klar. Men er han klar nok? Han var ikke klar nok. Har du noget skyld bare med noget? Ja, ja, ja. Nej, han hoppede væk. Op til Bimse! Ching, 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 ching! Hey, nok. Ja, der er en body mere her. Hey, jeg kan ikke finde, om han lurer direkte ind i jer. Hey, man, nok. Jeg kommer ind med svær. Bare blive ved med at ching. Han kommer ind i jer. Han er død. Bang, når han vinder den der. Ej, Bibbs, det er jo dig, der skulle bruge Riz, det er ikke? Ja, det er han. Ej, du tager ikke din... Mange er der? Er fire. Ching, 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 ching. Er det? Jeg har et liv. Jeg har et liv. Det er perfekt. Ching, finish ham. Jeg skal liv. Ching, ching, ching. Nej, low her. Low her, hva'? Han er low. 1 HP. Ching. Bang. What the fuck? Nej, pæt. Okay, jeg skulle også lige til det der 38 kills, det passede ikke helt. Åh, oh, da. Det er svært at være helve hår. Det er svært at have hende hår. Der er så meget. Som man ikke forstår. Og kæft nogle knickknacks her, de smager godt. Alle rundt og derude. Som om alting gør hundt. Men jeg lige nok er mega konge. Mega godt. Den skal borlandes på den her. Så hvad er mening? Det der er mening. Hvad er der en her? DØJ! Nej, det er ondt, det er ondt, det er ondt. Ej, dreng. Årh. Amand, amand, vel, hallo. Han har jo ikke de andre. Men det er lige meget. Åh, oh, han er stadig. Han skal jo have de andre for at få det her. Ja, nu gør han ikke. Åh. Det er bare kæft, det er sådan lort, der er ingen chester. Er ikke madcap i det her? Jeg tror, grunden til, at de har lavet den her blok ikke særlig god, det var på grund af den her turnering. Men der er ikke noget madcap på det her. Nej, det har jeg lige sagt. Ja, men nu opdager jeg det. Åh, godt opdaget. Så kom igen. Jeg synes, at jeg opdager det lige med 250. Okay. Jeg har ikke først shot accuracy, men det skal nok blive spændende der. Og 50 skud, så blev der snipe. Det var ikke ham, der skød mig. Der er en anden, der skød mig et eller andet sted for. Det er rigtig spændende. Nede foran tanken. Træd mig, drenge. Gemmer mig en busk. De prøver begge to at first mig. En nok. Den anden er close på mig. Åh oh, nej. Åh oh, no. Kom også et fly på. Aflige, de finder mig. Med ham med flyet hopper. What? Hey. Jeg prøver at holde øje med, når man kommer ind. Vi er Gucci. Hold kæft, den mission. Kæft, den ordentlige mission, altså. Lol, der er ikke noget bad cap. Sådan, Bilse. Jeg bliver stadig skudt på. Han er død.
og Bimse åbnede lige. Sådan. Har ham! Knocket op! Shit! Der var ikke mere. Jeg har knocket ham den anden op. Den ene har svært hernede. Bimse ikke igen. Han lige lander på mig før. Skynd dig to mod mig. Jeg har hentet HP i køkkenet. Jeg er ved dig. Jeg er ved dig. Jeg ved, til de er væk her. Fuck. Det var en kvinde derinde, hvor du sagde. Ja, men der lander fint mere. Du giver mig fuld fart. Jeg følger op om mig. Ja, ja. Lidt hurtigere end dig. Ja, true. Jeg har jo på zipline imens. Hey, der får det lagget. Svær til mig også. Yeet. Ohlololol. Okay, knap. Sådan. Jeg kommer altid til at... ja, når jeg sådan vil fremad, så kommer jeg til at venstreklik. Det er dumt. Tak til min rookie mistake. Hjælp, Tuna! Ja, der er en mere. Der er en mere. Der står over øst. Jeg prøver at hoppe væk. Ja. Han har ikke noget. Ja, han kommer hen til dig. Yes. Jeg har intet liv, stort set. Kommer svært. Han laser mig. Nice. Hans teammate kommer op, vi kører op på teammate. Kommer en bagfra, kommer en bag, han kommer lige her nord. Okay. Ja, det er ingenting. Hello. Let's go. Healing til dig, yes. Oh. Og det er ham fra Søren, han er der også. Jeg tager lige nogle minis. Jeg hopper hen på ham. Ja, det. Ja, jeg bare gør det, ja. Der står to nede på UI, men de har våben. Der ligger også nogen nede på Jeg står egentlig her, what? Hey. Hej. Hey, en lille bortyp. Han opdager intet om det her. What the fuck? Der er en, der kom op. Ned på to med sit af. Ja, han har masser af liv, ham den ene. Ja, der kommer to med svær. Au. En nok. En mere med svær. En for lov. En nok mere her. Han har ramt hårdt. Ja, jeg ramte ham også 2-3. Jeg kommer ned på ham. Og jeg hopper også ud. Tag ham med våbnet der først og sted. Han er nok ham med. King. King. Han er lige ude af min distance, jeg kan ikke nå ham. Okay, heller ikke. Come on, Kana! Hvordan? Hej. King. Den ene er shinget. Nå, så væk. Hvor er du, Kona? Ja, han nu. Han er vel nok ham med svær. Han skyder om den anden. Nice. Den ene lander på mig. Han har svær. Kommer. Okay. Jeg er nødt til at komme væk. Jeg har et HP. Ja, han har heller ikke meget HP. Ja, det er ikke så ved det derfor. 100. Så er han 100 igen. Ham her, han er verdens største spiller i hele verden. Ah, okay, jeg ved ikke. Det... Ja, det er det største frekstil, jeg nogensinde har set. Ja, det er kæmpe. 20 bed. Har de make healman op? Åh, det er også ude. Ja, han er ramt for alt skjold. Han er lige ved. Nød. Han tog sværet herovre, fuck. Oh no. Han er hvid. Han er meget hvid. Han er meget hvid. Han er syg i hovedet, ham der. Okay, du er slet ikke ham, der skyder efter morgen, hva'? Jeg er helt op. Død. En nede, Nanna. En fugl, hører mig. Hvem vil ikke ramme det nu, Nanna? Ingen. Ja, det ved jeg det. Mørkt også. Mørkt også, ja. Er flere endnu? Hvad er det? Ikke svært, og nu ikke nok. Er der nogen? Ja. Det var en som start. En nok. Denise! En is mere. Han prøver at nakke sig selv med dynamit, okay. Altså det ultimative fuck your teammate.
En knocker på en turret. Hvem fik jeg spillet Ultimate Chicken, eller kom du ikke aldrig på? Jeg kom aldrig på. Det går godt. Kom også ind med svær. Få med svær. En af hvide. Sov på. Ja. Den med svær altså. Drift. Åh, jeg bliver snipe. Åh, sidder de op der vest. Sidder to ned. Shing, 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 absolutely shing. Jeg døde ned. Nice. Jeg vil gerne en mini. Jo tak. Fuck. Du havde også det. Han... kan ikke spotte. Jo jo, han er hen i moderne. Okay. Vil du sende mig igen? Ja. Okay. Men der kønne nakker. Nej nej nej, jeg venter lige til han er med. Kom og, kom og blive sendt kønne. Nej, jeg venter herovre. Han står og kigger direkte på os. Oh, wow. Jeg kan ikke engang rigtig bygge her. Okay, kønne, vi må tåne sammen. Han står med en heavy sniper på første etage, han aner ikke, hvad det er. Han jeg tror, han prøvede at snipe mig. Du skulle bare først. Det. Bare han står, altså. Jesus. Oh my god. Åh, 33 kills. Det var 32 med mig. 35. Nå, nå. Det er lidt spændende.